Her er produktet Catch a Concert, et nyt tilbud fra TDC Musik til koncertgængere i Danmark. Videoen viser, hvad produktet indeholder, og hvordan forbrugerne vil få glæde af det i løbet af deres koncertoplevelse. Produktet består af 3 forskellige dele, som hænger sammen i en overordnet ramme. Først en applikation til mobiltelefonen, så en digital installation til et spillested, og endelig en hjemmeside i forbindelse med TDC Musik. De 3 dele vil i fællesskab binde en sløjfe mellem før, under og efter koncerten ved at indbyde forbrugeren til investering og samtidig respektere den autentiske koncertoplevelse. Den første del er en applikation til mobiltelefonen, som kan downloades før koncerten for de forberedte eller på selve spillestedet for de mere spontane. Applikationen henter med forbrugerens accept udvalgte informationer fra dennes Facebook-profil, så de enkelte profiler vil være genkendelige i installationen og på hjemmesiden efter koncerten. Ved aktivering af applikationen vil forbrugeren låses ind på koncertens tidslinje, og alt materiale, der produceres, vil låses til specifikke tidspunkter i koncerten. Applikationen sender videoer og billeder automatisk til en central server, og herved slipper forbrugeren for at afbrydes under koncerten for at afsende materialet. Catch a Concert tilbyder desuden forbrugeren en ny rolle til koncerten, i det personen ikke længere tager billeder til sig selv alene, men nu tager billeder til alle publikum. Det giver mobiltelefonen et nyt lag af mening for forbrugeren. Konceptet er til gavn både for de, som ønsker at filme, i det de får glæden af at give til fællesskabet, samt for de, der blot ønsker at nyde koncerten, i det de også får adgang til materialet fra koncerten. Slutligt hjælper applikationen til aktivt at markere koncertens start og slut, ved at påminde forbrugeren omkring mulighederne for at aktivere den. Installationen på spillestedet er anden del af produktet. Den består af digitale standere, en digital bordflade, mål, hvor profilerne kan trækkes hen i, og endelig profiler, der flyder rundt i bordfladen. Profilerne kan tilhøre kunstneren, professionelle fotografer til koncerten eller deltagerne i Catch a Concert. Ved installationen kan forbrugeren f.eks. se en velkomstvideo fra bandet før koncerten, eller materiale fra koncerten umiddelbart efter den. Al materiale hentes fra den centrale server. Men lad os zoome ind på den digitale stander og se, hvordan det fungerer. Ved at trække en profil ned i standerens tilhørende mål, så loades dennes materiale i standeren. I dette tilfælde er det profil A. Her kan jeg på tidslinjen se videoer og billeder, profilens ejermand har lavet. Jeg vil gerne se denne video. Jeg synes videoen er super fed og vil gerne have den til mig selv. Via en pop-up skærm kan jeg sende den til min e-mail eller til min mobiltelefon. Ved installationen kan man stå alene, men oftest vil man være i selskab med venner til koncerten. Så går man i fællesskab på opdagelse i materialet. Der vil sandsynligvis også stå personer ved de andre standere, og man kan indgå i dialog eller forhandling med dem om koncertens kvalitet eller profilerne på bordet. Ligeledes vil man kunne overvære dem og overhøre deres adfærd, og herved influeres af dem. På samme måde vil der også være tilskuere rundt omkring installationen, som vil præge oplevelsen her. Når forbrugeren i ugerne efter har lyst til at genopleve koncerten eller dele af den, så foreligger muligheden på hjemmesiden for produktet. Der er kun adgang for koncertens deltagere via en kode på billetten. På hjemmesiden kan forbrugeren f.eks. vælge mellem at søge på de enkelte profilers indhold eller zoome ind på materialet fra den enkelte sang. Lad os tage et par eksempler. Ved at vælge profiler får jeg en liste over alle profiler, der deltog på aftenen. Vi vælger igen profil A. Herved åbnes tidslinjen, og jeg kan se alt det producerede materiale. Jeg vil gerne se dette billede. Synes jeg det er fedt, kan jeg downloade det direkte, eller simpelt sende det til min mobiltelefon eller e-mail. Vælger jeg derimod at zoome ind på den enkelte sang, så får jeg en anden type tidslinje. Her vælger jeg sangen Could This Be Love. Og så kan jeg se alle billeder og videoer, der er produceret til denne ene sang. Jeg kan så vælge en specifik video og se den. Der vil være et tag til profilen, der har lavet videoen, så jeg kan se mere fra vedkommende, hvis jeg synes det er interessant, det han har lavet. Igen kan jeg downloade direkte her,
eller sende til mobiltelefon eller e-mail. På hjemmesiden vil forbrugeren kunne gå på opdagelse alene, men det vil være oplagt at gå på opdagelse sammen med de venner, man var til koncert med, for på den måde at genopleve koncerten sammen. Produktet Catch a Concert er et inddragende produkt, som opfordrer forbrugeren til investering og engagement. Det består af 3 elementer, som tilsammen skaber rammerne for en anderledes koncertoplevelse. En applikation til mobiltelefonen, en installation på spillestedet og en hjemmeside hos TDC Musik. Så lad os sammen catch a concert.